Okay, så lad os prøve at kigge på, hvordan vi kan arbejde med tråde i C#. Grunden til det er, at vi arbejder med tråde, eller vi gerne vil bruge tråde i vores programmer, det er jo selvfølgelig, at vi gerne vil opnå parallelitet, hvilket vil sige, at vi kan gøre flere ting på samme tid. Hvis vi skal komme med et eksempel på en form for parallelitet, bare lige her i Visual Studio, jamen så har vi selvfølgelig en tråd, der tager imod input. Så når jeg skriver noget, hvis jeg skriver system eller sådan noget, jamen så popper, eller så tager den imod mit input og skriver det her i editoren, mens jeg er i gang med at skrive det. Jeg starter forfra system her. Jamen så popper IntelliSense op og viser mig de muligheder jeg har, eller de klasser eller de metoder osv., som jeg måske godt kunne tænke mig at bruge, baseret på det input jeg giver den. Det vil sige, her der kunne fx være 2 tråde i brug. En tråd der tager imod inputtet, og en anden tråd som viser mig IntelliSense og søger igennem de her forskellige muligheder der nu er. Hvis det ikke var trådet, jamen så kunne det være, at jeg var nødt til at skrive hele ordet først, og først når jeg var færdig med at skrive det jeg nu skulle bruge, jamen så kunne IntelliSense poppe op og vise mig de forskellige muligheder, og så kunne jeg vælge et eller andet. Men på grund af at vi bruger tråde, jamen så kan vi gøre begge dele på samme tid. Det vil sige, at vi får mulighederne, imens vi er i gang med at skrive, hvilket gør, at det hjælper os meget mere. For at vi kan arbejde med det tråd, så skal vi inkludere en tråd, det rigtige namespace selvfølgelig. Fordi hver gang vi laver en tråd i C#, så bruger vi det her namespace, eller den her klasse, der hedder thread. Og for at vi kan arbejde med den, så skal vi inkludere det korrekte namespace. Så vi kan lige hoppe her ved toppen af vores klasse, og der kan vi lige skrive using system.threading. Der var den. Så i det her namespace, jamen der ligger trådklassen selvfølgelig, og nu kan I se, at nu kan jeg faktisk gøre brug af tråden hernede, fordi jeg har inkluderet det rigtige namespace. Så det er det namespace, den ligger i, så nu vil jeg gerne kunne instanciere min tråd. Så på samme måde som alle andre klasser, og samme måde som alle andre ting, vi har brug for, eller objekter, vi har brug for at arbejde med i C#, jamen så skal vi selvfølgelig instanciere dem, for at vi kan bruge dem, ellers så får vi de her null references, of course, selvfølgelig. Så det vi kan gøre, det er, at vi kan lave en instans af den her tråd, og det gør vi jo selvfølgelig ved at kalde på trådklassen, og så skriver vi navnet på variablen eller på objektet, og den kan jeg kalde myThread. Så nu har jeg en tråd, som ikke er instancieret, ikke? Så der har jeg trådet myThread. Det vi skal være opmærksom på her, det er, at trådens constructor, den har 2 overloads. Eller faktisk så har den faktisk 4 overloads, så vidt jeg husker, i C# 6.0. Men vi skal kun være opmærksom på 2 af dem, fordi det er de overloads, I bliver undervist i. Og da I fik undervisning, der var C# 6.0 slet ikke udkommet. Så det der med det, er, at begge constructors, vi skal kigge på, de tager det, der hedder en delegate som parameter. Og det vil sige, at vi kan give en metode med som parameter. Og den metode, vi giver med til tråden, det er jo selvfølgelig den metode, som tråden skal eksekvere, når tråden den kører. Så hvis jeg skriver thread myThread equals new thread, så kan I se, den, som sagt, den giver 4 overloads her. Så den ene, vi skal være opmærksom på, det er den her, der tager et parameter i sin thread start. Og det vil sige, at den tager en metode, som den kan eksekvere, og den tager også et objekt som argument, hvilket vil sige, at det bliver et argument til metoden, så vi kan arbejde med argumentet nede i metoden. Det vil sige, at vi kan give data med, som den her metode skal bruge, når det er, den eksekverer. Den anden, vi skal være opmærksom på, det er bare den, der hedder thread start, og den tager egentlig bare en void metode uden nogen argumenter. Det vil sige, når vi har en metode, der ikke har nogen argumenter, jamen så kan vi bruge thread start bare til at starte en simpel metode, som ikke har brug for nogen parametre til at køre for eksempel. Så hvis vi laver et eksempel på det her, så kan vi lige lave en metode her nedenunder, som jeg kalder private static void. Lad os bare kalde den threadwork. Og den her threadwork, den kan gøre noget meget simpelt. Det kan være, at vi gerne vil have den til at skrive noget til konsollen, så vi skriver console.writeLine running in a thread. Så det her, det er vores konsol, vi skriver ud til, running a thread, og det vil vi gerne gøre i den her metode. Så normalt så vil vi jo bare kalde metoden her threadwork på den her måde. Og det virker jo fint, og hovedtråden den kører selvfølgelig det her for os, så der kommer til at blive skrevet det her running in a thread i vores konsol. Men vi er jo egentlig interesseret i at gøre det her igennem vores tråd. Så lige nu der kommer main-tråden hoppet ind her,
eksekverer den her metode, hopper videre ud her, og så ender vores scope jo, og så slutter applikationen, når vi trykker enter i vores konsol. Og grunden til, at jeg venter på, at vi trykker enter, det er selvfølgelig, fordi jeg har kørt den i debug mode. Ellers når jeg bare kører den, så lukker den jo ned. Det er meget basal programmering det her. Så vi vil gerne køre det i en tråd i stedet for. Så i stedet for at bare kalde metoden heroppe, så siger vi, at vi starter en ny tråd, som skal eksekvere det arbejde, den her metode, den egentlig kan lave. Så jeg skriver thread work herinde i. Hvis jeg kan stave. Sådan. Og her er det meget vigtigt, at I ikke putter metode, eller de her parenteser efter jeres tråd. Fordi den tager bare en delegate, og en delegate, måde vi kalder en delegate på, men det er simpelthen ved at tage metoden uden vores parenteser bagefter. Så lige nu, så har vi vores tråd, vores metode, som er givet videre til vores tråd som construct parameter. Og hvis vi kører den nu, så sker der ikke noget. I kan se, den lukker bare konsollen ned, og hvis jeg kører den på Ctrl F5 i stedet for, så kan I se, at den skriver ikke noget i konsollen. Og grunden til, at den ikke skriver noget i konsollen, det er, at vi ikke har startet vores tråd endnu. Så for at få startet tråden, jamen, så er vi nødt til at sige myThread.start. Så på trådklassen, der kan I se, der ligger den her metode, der hedder start, som faktisk får tråden til at starte med at køre og gøre sit arbejde. Så hvis jeg ville køre min kode nu, så vil I se, at der kommer faktisk running in a thread, der bliver skrevet her. Og det er jo fordi, jeg har startet min tråd. En af de ting, vi skal være opmærksom på, når vi arbejder med tråde, det er rækkefølgen af vores output. Fordi hvis vi har flere tråde i vores applikation, så kan vi ikke regne med, at den ene tråd bliver færdig før den anden, eller den ene tråd får lov at eksekvere noget kode før den anden. Og grunden til, at vi ikke kan regne med det, jamen det er simpelthen, at det er vores operativsystem, der bestemmer, hvornår en tråd den får lov at køre, og det vil sige, hvornår en tråd den får lov at få CPU-tid. Så kan det være, at første gang I kører program, jamen så er det tråd 1, der får lov at køre først, og anden gang I kører program, jamen så kan det være, at det er tråd 2, der får lov at få CPU-tiden først på et givet tidspunkt. Så hvis jeg vil lave en console.writeLine hernede, og skrive main thread, og jeg kører et program, så vil I se, at den skriver main thread først, og running in a thread bagefter, selvom jeg starter min tråd her. Og det kan være random hver eneste gang, der jeg kører det. Det kan være nogle gange, så bliver running in a thread kørt først, og andre gange, så bliver den her kode, der hedder main thread, eksekveret først. Vi kan prøve at lave et eksempel. Hvis vi går herned og kopierer vores thread work, det er ikke sikkert, at vi kan se det. Og så kalder vi bare lige other thread. Og så skriver vi lige other thread her. Fordi det er jo mit OS, der får lov at køre de her tråde, så det er ikke sikkert, at vi kan se en forskel i vores output, men lad os lige prøve. Så hvis jeg hopper herop og kopierer min tråd, og kalder den myThread2 eller sådan noget, og siger, at den skal kalde other thread, og så siger jeg myThread2.start hernede, så kan vi lige prøve at fjerne writeLine i main-tråden, eller nej, lad os bare lige holde den, så prøver vi lige at køre vores program på gang. Så første gang vi kører det, så siger den running in a thread, main thread, other thread. Okay. Anden gang vi kører det, running in a thread, main thread, other thread, running thread, main thread, other thread. Så det kan være, hvis vi bliver ved med at gøre det her nogle gange, jamen så får vi en anden rækkefølge af vores output. Det er der i hvert fald chance for, at vi kan få. Running in a thread, other thread, main thread. Så der kan I se, at outputtet har en anden rækkefølge nu. I starten, der var det omvendt, der var det running in a thread, main thread, other thread, og nu er det running in a thread, other thread, main thread. Så der kan I se, der er forskel på rækkefølgen af outputtet, alt efter det givne tidspunkt, CPU'en den vælger at give CPU-tid til de forskellige tråde. Okay, så nu har vi prøvet at starte en tråd, som ikke tager nogen parametre med. Så vi kan prøve at kigge på, hvordan vi laver en tråd, som starter en metode, der tager parametre med, så vi kan give noget data med til metoden, som den kan arbejde på. Som jeg sagde i starten, så er der 2 overloads på den her thread construct, som vi skal kigge på. Den ene har vi allerede kigget på, hvor det er en metode, som ikke tager nogen parametre. Og den vi skal prøve at kigge på nu, det er en tråd, som tager et parameter af typen object. Og parametertypen, det skal være et object, fordi det er den metodestruktur, som den her tråd delegate, den forventer.
eller den delegate argument her forventer, den skal have den samme struktur som den nemlig. Så det vi skal gøre, det er, at vi skal ned og omskrive vores other thread her. Så vi kan lige omskrive den, eller rename den til thread with parameter. Og her er det vigtige om renamer ved at trykke F2 eller højreklik og sige refactor eller rename her. Så nu har vi vores thread with parameter. Så vi skal lige omskrive den her nede, så det er den faktisk her et argument eller et parameter af typen object. Så vi kan skrive object, så det er vores objekt, og den skal så være lige med det data, vi nu giver ind til metoden, som den skal arbejde med for at udføre det job, den nu skal. I det her tilfælde, så vil vi simpelthen bare have, at den skriver en besked ud til konsollen. Så vi kan egentlig starte med at sige string message equals hello world. Så det er vores besked, vi gerne vil skrive ud til konsollen. Og grunden til at jeg laver det på en linje her, det er, at jeg prøver at dele det op så meget som muligt, så I kan se, hvordan det er, man gør det i opdelt form, i stedet for at lave one-liners. Jeg kunne bare give det her med hernede, men jeg deler det op, så I kan se, hvad der sker på hver linje. Det skulle gerne gøre det nemmere for jer at forstå, hvilke forskellige ting vi arbejder med. Det samme gælder hernede. Her der er også en linje, så jeg siger string message equals object. Så det her objekt her, den skal castes til en string, fordi vi forventer, at vi giver en string videre til vores write line. Så den her message her, den kan jeg smide herned, sådan der, og så caster vi lige vores object til en string, på den her måde, og så saver vi. Så nu har jeg en message her, som gerne skal gives videre til vores thread with parameter. Men lige nu, der giver jeg den ikke videre, så vores tråd, den ved ikke noget om, hvad det er for et objekt, den skal arbejde med. For at give beskeden videre til thread with parameter her, så skal jeg op til min start. Og som I kan se, så har start her to overloads. Den har en overload, der tager et objekt med som parameter, og den har en overload, som ikke tager noget med som parameter. Så det jeg bliver nødt til at gøre, det er at give message videre på den måde. Så nu har jeg lavet en message, der hedder hello world. Jeg har fortalt, at når jeg starter min tråd her, som kører thread with parameter, at den skal give message videre. Det vil sige, når jeg hopper herned, så er objektet lige med det, jeg gav med som message, og den bliver smidt over i min message her, og jeg skriver den ud til konsollen. Så hvis jeg kører mit program, så vil I se, at jeg har min running in a thread, jeg har min main thread, og jeg har min hello world hernede. Så på den måde har vi givet noget data videre til vores metode her, og vi kan selvfølgelig lave andre datatyper. Vi kunne også sige, at den skulle give en string age med. Ikke string, selvfølgelig en int age, det giver mig mening, som er 10. Men så kunne jeg jo simpelthen gå herned og ændre den her til en int i stedet for eksempel. Og så skal den selvfølgelig castes til en string, så skal den castes til en int i stedet for. Og så skal jeg give age med i stedet for her. Og så hvis jeg kører det, så kan I se, at jeg skriver en 10 ud til konsollen. Så på den måde kan I give forskellige datatyper med til jeres tråd metoder. Så er der måske nogle af jer, der sidder og tænker, jamen hvad nu hvis vi har en metode, som tager flere argumenter, og vi gerne vil køre den i en tråd? Jamen, pointen er lidt, at I vil ikke kunne lave en metode, som har en struktur med flere parametre på den her måde, object O20 for eksempel. Så vil den begynde at brokke sig herop, fordi den forventer en metode af strukturen object, hvor der kun er et objekt som parameter. Så hvis I har brug for at give mere data videre til den her tråd, jamen så har I simpelthen brug for at lave jeres egen klasse, I giver videre med til den. Det vil sige, hvis vi både skulle give en int og en string med til den her metode, og den skulle skrive begge to ud til konsollen, men så kunne vi lave en ny klasse, og vi kunne kalde den her klasse player for eksempel. Og det er meget basal programmering, det er basisprogrammering næsten, eller objektorienteret programmering i starten. Så laver vi en constructor her, der hedder player, som tager en string, som er hans navn, og en int, som er hans damage for eksempel. Og de her to, jamen dem sætter vi, så vi har vores, laver en property her, som er hans name, som er en string, og så laver vi en property nedenunder, hvis jeg kunne ramme de rigtige knapper, som er hans damage. Det var sådan det var.
Og hernede, der kan vi så sætte vores this.name equals name, og nedenunder siger vi this.damage equals damage. Så nu har vi en player, som tager et navn og en string og en integer ind. Og det vi så kan gøre, jamen, det er herude i vores main thread, der laver vi vores player equals new player. Og der skal han have et navn med, det er bare player, og hans damage det er 10. Så nu har vi player objekt, og så skal vi jo så sige, jamen vi giver, hernede i vores objekt, der siger vi, at vi vil gerne lave en player, som vi kalder player, p, og den er lige med vores objekt, som vi kaster til typen player. Og så har vi brug for at skrive players, players health og players damage ud. Så vi vil skrive health, og så skriver vi damage på den måde. Så nu når vi laver vores string format her, så kan vi så sige, at vores p.health, den skriver vi ud her. Det var ikke engang health, det var selvfølgelig name. På den måde der. Name, og så giver vi p.damage med som det andet argument. Så nu bliver 0 erstattet med name, og 1 bliver erstattet med damage. Det skulle der ikke være så meget nyt i. Så det jeg kan gøre, det er, at jeg kan simpelthen sige heroppe, jeg sletter lige min age og message, og så giver vi vores player med som argument til vores thread start her. Så nu har jeg faktisk en metode, som kan tage både en name eller en string ind, som data den kan arbejde på, og en integer ind, som data den kan arbejde på. Fordi vi har pakket det ind i et player objekt. Så på den måde kan I lave en metode, der faktisk tager flere typer data ind, som kører i en tråd. Yes. Så der står name, player, og der står damage 10 her. Så nu har vi givet to typer data med til vores metode. Så har vi kigget på, hvordan vi kan kalde en metode med et argument, og hvordan vi kan kalde en metode uden et argument via vores trådklasse. Og det var jo selvfølgelig ved at bruge de her to forskellige overloads af trådklassens constructor. Der er så det med det, at man faktisk gør det på en tredje måde. Man kan nemlig også gøre brug af et lambda-udtryk til at give en metode videre til trådens constructor. Og den her metode med lambda-udtrykket, det er faktisk min foretrukne måde at lave tråde på. Grunden til at jeg foretrækker at bruge den måde frem for de andre, det er faktisk, at det minder meget mere om den måde, man kalder en normal metode på. Så hvis vi hopper hernede i bunden og laver en ny metode, der hedder private static, og kalder den, giver den void returtype, så kan vi kalde den lambda thread. Og lad os bare sige, at den skriver noget ud i konsollen lige med det samme. .writeLine lambda. Så det eneste den lige gør nu, det er at den skriver det her ud til konsollen. Og for at starte den, så skal vi have lavet en ny tråd, så vi siger thread lambda thread equals new thread, og så skal vi give den metode med, den skal køre. Normalt når vi kalder en metode, jamen så skriver vi jo, det er jo bare på den her måde, lambda thread, var ikke det jeg kaldte den, jo. Og så kalder den metoden rent på den måde her. Jamen det er egentlig det samme vi skal gøre hernede, når det er vi bruger et lambda udtryk. Forskellen er bare, at vi starter jo selvfølgelig vores lambda udtryk ud på den her måde. Vi starter med open close parenteser, og så starter vi lambda udtrykket. Og herefter så skal vi bare fortælle den, hvad det er for en metode den skal eksekvere, eller den skal køre med den her tråd. Og det er vores lambda thread metode. Og her skal vi have parenteserne med, og så afslutter vi den med semikolon. Så I kan se, det er faktisk det samme vi har her, hvor jeg kan tage og copy det og paste det herned. Så det er fuldstændig det samme. Så nu har vi faktisk fortalt den her metode, at den skal, eller den her tråd, at det er den her, den skal arbejde med. For at starte den, så siger vi bare lambda thread, hvis jeg kunne ramme rigtigt, .start. Sådan. Så nu starter vi vores lambda tråd, og I kan se, at den skriver bare lambda ud til konsollen, så hvis jeg kører det her projekt, så står der bare lambda her på den nederste linje.
Det gode ved det her, det er, at vi kan give parametre med, som vi kender det normalt ved en metode. Det vil sige, at vi ikke har brug for at lave en ny klasse og pakke tingene ind i. Vi har ikke brug for at give et objekt med og kaste tingene frem og tilbage, hvilket nogle gange godt kan volde problemer. Så i stedet for, at vi skal tage et objekt og kaste det til den datatype, vi nu gerne vil bruge, jamen så kan vi simpelthen bare gå herned og sige, jamen vores lambda-tråd, den tager en string, som hedder name, og den tager en int, som hedder age for eksempel. Og så vil jeg kunne gå herned og sige, den skal skrive lambda, og så skal den skrive min name ud, og den skal skrive min age ud. Skriv bare lidt grimt her. Streg name og age kolon. Og så skriver vi lige name, age. Der. Så det vi gerne vil, det er, jeg mangler et komma her. Det vi gerne vil, det er, at vi vil give name og age videre fra vores tråd herop, videre til den her console write line, så det bliver skrevet ud til konsollen. Og det kan vi gøre ved at skrive, at navnet det er player, og age den er 10, på en måde. Så det er fuldstændig på samme måde, som vi vil kalde metoden herude. Så hvis I ikke havde en tråd, så kunne I jo gøre sådan her. Så I kan se, at det minder rigtig meget om den måde, vi kalder metoden på samme tid, og vi kan bare give de parametre med, vi nu skal bruge. Så når jeg kører det her projekt, så skriver den lambda, name, player, age er 10. Så det var en anden måde, hvorpå vi kan kalde en tråd. Det var lidt basalt om tråde, og jeg tror, det var lige det, jeg gerne vil gennemgå i den her lille video. Jeg laver en lille øvelse, som I kan prøve at gennemgå. Så jeg smider en lille video op efter den her, som indeholder en øvelse, I kan prøve at løse ved brug af de her ting, I lige har lært. Og så smider jeg også svaret op på øvelsen. Selve koden her, jeg har skrevet, den får jeg lige kommenteret, og den bliver også lagt op, så I kan downloade og gøre brug af den. Selvom svaret på øvelsen kommer op, så prøv lige at se, om I kan løse øvelsen selv, inden det er, I begynder at kigge svaret igennem. Fordi det uploader jeg også, selvfølgelig, altså koden til svaret uploader jeg, og jeg uploader en film, som beskriver, hvordan det er, jeg har valgt at løse den lille øvelse, som jeg har vist til jer.